Arne Olsen er klassens oversete dreng, men i det store spisefrikvarter efter skoletid er han superhelten duksedreng. Det kan han naturligvis ikke afsløre over for nogen, heller ikke sin store kærlighed, klassekammeraten Louise, der fejlagtigt går rundt i den tro, at Donny, klassens smarte fyr, er duksedrengen. En tro, Donny bestemt ikke ønsker at rokke ved. Alt dette er del af en historie fortalt af disse personer, fortællerne på Danmarks Hurradio. Denne mand, direktør Brink fra firmaet Everywhere, er ikke en del af historien, men han følger den med stor interesse på sin tv-skærm. En interesse, der er stærkt forbundet med et regnestykke, som viser, at de 300.000 unge, der ugentlig følger duksedrengen, tilsammen råder over 1,5 milliard kroner om året i lommepenge. Direktøren kontakter Danmarks Radio, for her er duksedrengen et avanceret ur for en smule økonomisk overtagelse indført reklamer i historien, og han går videre endnu. Bag om ryggen på de to fortællere køber han ganske simpelthen Danmarks Radio. Disse omstændigheder spiller ikke nogen rolle i historien om duksedrengen, der efter at have sat en venlig forbryder bag lås og slå, modtager en invitation til at være æresgæst ved ensomme gårdvagters værn. Samtidig står politiet med et nyt alvorligt problem. Et frygteligt våben, krøllejernet, truer med at gøre ordensmagten til grin. Arno, der i egen skikkelse intet betyder for Louise, kan som duksedrengen invitere hende med til ensomme gårdvagters æresfest. Men ak og ved, hvad er denne fest andet end en ond fælde? I scene sat af superskurken Fedtegreven og hans to håndlangere, tøsedrengen og rockerne. På sindrig vis forsøger de at forgifte duksedrengen med røde pølser og grøn sodavand. Heldigvis har duksedrengen i tide gennemskuet komplottet. Situationen udvikler sig til et slagsmål, hvor under det lykkes Fedtegreven at kidnappe Louise. Hurra, hurra og velkommen på vores kanal, Danmarks Hurradio. Som noget helt nyt i dag vil vi præsentere en speciel publikumsservice. Der er indlagt en pause i historien, vores frokostpause, og den finder sted om cirka 10 minutter. Men nu til historien. Duksedrengen ser Fedtegreven slippe af med Louise og vil til at sætte efter, da tøsedrengen siger: Hvad vil du få lov at sige til, hvis jeg lader den med krøllejern med denne ampul? Indeholdende badevand fra Aarhus Bugt. Badevand fra Aarhus Bugt? Hvad kan jeg sige? Jeg er færdig. Min duksehus sidste sekunde. For nu skal jeg nemlig dø. Pludselig. Tøsedreng, spillet er ude. Fortæl mig så, hvor Fedtegreven skjuler sig. Det siger jeg aldrig. Min mål er lukket med susal. I forbrydere er alle ens. I praler for meget og handler for lidt. Drej, læs mit fordufter. Pommes, mister. Så er de her. Duksekuglerne for dig, der vil det sjovt, når du spiser, og sætter pris på en smagsoplevelse, hver gang du tager. Vær med på noderne, vær med i duksekuglekonkurrencen. Når du har samlet ud af duksedreng, så indsendt de 10 kugler sammen med 10 tomme poser, så deltager du i en spændende konkurrence med en rigtig duksoblaster. Med det smarte logo placeret diskret, for alle kan se det. Duksekugler. Ses, smages og høres bare bedre. Hør mere om din forbryderske forretning og Fedtegreve. Så. Shhh. Nu skal vi se billeder. Jeg kalder denne lille billedserie for Lakridsæggets evolution. Her ser du et lakridsæg fra 1965. Og læg nu godt mærke til, hvad der sker. Takket være min indsats ser lakridsægget sådan ud i dag. Og ikke nok med det.
Det lykkedes mig at formindske det dyre lakridsindhold til under 10%. Alene denne opgave indbragte mig 12 millioner fra A.S. Liggersholm. Genialt, ikke sandt? Du er ganske en dum bandit, fede greve. Så jeg er dum. Hvad siger du så til denne lille opfindelse? En maskine, der fylder chipsposer med 2/3 luft og kun 1/3 chips. Der tjente jeg 6 millioner kroner. Der er måske mange seere, der undrer sig over, hvorfor fedtegreven taler over sig om sine ondskabsfulde gerninger til Louise. Men der er faktisk tale om en velkendt psykologisk effekt, den såkaldte prale-effekt. Det er jo sådan, at alle mennesker har brug for at prale lidt en gang imellem. Min præmietyr vandt for eksempel første pris ved Dyrskud i 1961. Og fedtegreven praler også, og heldigvis for det der. Ellers kunne det jo meget vel tænkes, at vi ikke fik hans hemmeligheder at vide. Desuden kunne det jo tænkes, at han ville skaffe sig af med Louise, når først han har røbet sig. Så jeg er dum. Så se her. Et af mine nyeste projekter. Denne båndoptager. Den er præcis 364 dage, 23 timer, 59 minutter og 50 sekunder gammel. Der er 10 sekunder til garantien udløber. Flyv ikke højere end vinger. Kaput. Værsgo at købe en ny. Det indbringer mig 15 millioner fra AS Electronic. Og sådan kunne jeg blive ved. Min laboratorium breder sig ud på alle områder. Min hær af forskere og medarbejdere finder stadig nye forretningsmuligheder. Flere og flere virksomheder tilslutter sig mine metoder. Og jeg bliver rigere og rigere. Forretning, det er selve fremtiden. Og når jeg så har tjent en milliard, så, det behøver du overhovedet ikke at få noget at vide om. Jeg har allerede talt nok over mig. Jeg slader til dukse drenger, og så skal han nok sørge for, at du kommer bag lås og slå. Mundov. Duksedrengen er en barnerumpe. Ham skal tøsedrengen nok få hast på. Og desuden tror jeg slet ikke, du får lejlighed til at sladre. Jeg har nemlig planer med dig. Tivoligarden, jeg har en walkie. Bare rolig her, kontrollør. Situationen er under kontrol. Naturligvis, duksen. Jeg håber, de herrer bryder sig om grøntsager.
Jeres næste befordringsmiddel bliver nemlig salatfadet. Dagens pausemotiv forestiller en hjort, en buk og en bæk. Det er malet af den tysk-bøhmiske kunstner Ralf Kleinrichthand, og Ralf er medlem af kunstnergruppen De Vilde Unge. Frøken Mortensen, vil de godt kalde Danmarks Radio op, og så i øvrigt komme herind bagefter? Danmarks Radio, undskyld, hallo? Ja, goddag. De taler med direktør Brink fra firmaet Everywhere. Goddag, herr Brink. De sidder måske og følger med. Ja, det gør jeg faktisk. Og jeg brød mig ikke om den måde, I havde placeret reklamen for duksekuglerne på. Det var da ikke særlig smart, vel? Sig mig, denne fedtegreve, hvad er det egentlig, han foretager sig? Fedtegreven, jo, han tager sig betalt for kamufleret at forringe alskens produkter. Nå, og det mener I er god underholdning for børn. Ved I hvad? Det bryder jeg mig ikke særlig meget om. Nej, det er selvfølgelig kedeligt, herr Brink, men de må jo forstå, at der er grænser for, hvor meget indflydelse vores sponsor kan have på selve historien. Jeg er ikke bare jeres sponsor. Jeg er jeres ledelse. Hvad behar? Jeg har købt Danmarks Radio. I er nu en del af firmaet Everywhere. Hvilket får mig til at tænke på, kunne vi ikke få vores budskab lidt tydeligere igennem? Undskyld, budskab? Ja, reklamerne. Hvis vi nu var rigtig smarte, så lod vi nogle af produkterne indgå i serien. Ja, på en positiv måde naturligvis. Jeg har lige fået fremstillet en ny sodavand med en helt ny smag. Det kunne være sjovt at få en prøve på, hvad I kan. Forstår vi hinanden? I forbryder alle på mig. Det er det eneste billede, vi har af Fedtegreven. Han har jo aldrig været meget for at blive fotograferet. Og han står heller ikke i fagbogen, så vi kender ikke hans tilholdssted. Men det gør jeg. Har de tænkt på, herre politimester, hvorfor tøsedrengen løb ind i Tivoli, når han lige så godt kunne tage et tog fra hovedbanegården? Han var ganske enkelt bange for at lede mig på sporet af Fedtegrevens tilholdssted. Jernbanegade. Jernbanegade? Fordømt! Jeg vil vide, hvad Fedtegreven sko, når jeg får fingre i ham. Nå, må jeg stadig befri Louise. Så er den her. Det er slut med at tørste. Duxabrus er den tår, der giver dig ny energi og kræfter, du end ikke vidste, du havde. Duxabrus er udviklet med henblik på lige netop din smag, og så gør det jo ikke noget, den ser smart ud i et hvert selskab. Duxabrus fås i 7 forskellige størrelser, derfor er der altid en, der passer dig. Duxabrus drikkes af alle, der vil lidt mere. Og regnvandet svopper blidt i skoene, når jeg går. Nej, hvor er jeg våd for? Regnen drøbber, drøbber i mit hår. Jeg er nemlig på vej til dig. Jeg er våd og er på vej. Blanke pytter. Regnen kan ikke stoppe mig. Jeg er nemlig på vej til dig. Jeg vågner. Sig mig, havde vi ikke en klar aftale om, at duksedrengen skulle holde sig fra denne fedtegreve?
Jo, det havde vi naturligvis, herr Brink, men det forstår jeg nok, at Fedtegren har taget Louise til fange. Jeg synes ærligt talt ikke, der er nogen grund til at udpensle denne Fedtegreve-historie længere. Jeg er bange for, at den ikke rigtig vil sælge. Folk forstår den ikke. I må ganske enkelt stoppe duksedrengen. Stoppe duksedrengen? Men hvordan vil de da have, at vi skal... Undt ikke, det skulle være muligt at finde på noget. Det er vel egentlig det, der er jeres job. Og i øvrigt mange andres. Jeg skal ikke forstyrre mere. Farvel. Fittegreven skulle holde til her i nærheden. Fordømt. Frikvarteret forbi om 1 minut og 32 sekunder. Ingen tid at spille. På gensyn, Fittegreven. Så Louise. Louise, hun er... hun kan ikke... Det er jo næsten synd for Louise. Men det er også uundgåeligt, at jeg må have bogen frem. Så må Louise jo tage sit minus. Det gik altså godt for hende. Pludselig. Ja, det ser ikke pænt ud. Et minus i så mange flotte stjerner. Desværre, Louise. Nå, der er du. Fy has, gamle Louise. I Sovjet-Rusland sender man børn, der kommer for sent til timerne i gabestokken i Novosibirsk. Danmarks Radio, hurra. Ja, hurra. Jeg sidder her og prøver på at se fjernsyn og følge lidt med. Og kan ikke helt forstå, hvordan det kan være, at Louise kan være to steder på en gang, siger og skriver to steder. Ja, fordi hun sidder jo dels hen i skolen, og så er hun jo også i fangenskab hos denne lede og gemene, onde gespens til Fedtegreve. Stakkels pigebarn, hun må jo føle sig helt splittet. Må vi så få en forklaring? Lidt øjeblik. Der er tale om et udtalt tilfælde af skizofreni, en personlighedsspaltning. Det første vi ser er bla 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 etc. etc. og bla bla... Hey, den må I dele med længere ud på land med. Man betaler trods alt sin skat, og landbruget har det heller ikke for let. Og så kommer I med sådan en gang pjat, som ingen voksne mennesker forstår sig noget på. Og det skulle så være morsomt. Tror du ikke, jeg kan se det filmtricks det hele? Hva? Og hvad med alle de unge, der er arbejdsløse, der bare tror, de kan leve af en nat? Vi er tilbage om et lille øjeblik. Så du duksedrengens ur? Hvorfor gå rundt og ligne de andre? Med et ægte dukseur er du en ener, uden at skille dig ud. For kun 658 kroner får du klokken i 12 forskellige lande, din egen nedtælling til frikvartersalarm, 7 melodier og en vandtæt garanti ned til 750 meters dybde. Dukseuret er din garanti for at kunne se klokken i øjnene. Også i fremtiden. S. A. I mellemtiden er timen ved at være til ende. Alt er ved sit gode gamle, og ingen har bemærket noget usædvanligt. Lad mig sige... Hvor ligger så verdens største svømmebassin? Ja, Donny? Over i USA, frøken. Rigtig, Donny. Så kan vi lige godt sige tak for i dag. Og hvad skulle jeg pakke sammen? Ja, Donny? Må jeg godt bære frøkens taske? Det var da umådelig galant. Naturligvis må du det, Donny. Du er da vist en lille charmeur. Ja, jeg tør at kalde dig en damernes ven. Louise. Louise, jeg troede, du var... Dømt, jeg blev narret. Louise er stadigvæk fanget hos Fittegreven. Men ikke længe endnu. Det vil glæde
da at høre, at din ven duksedrengen har fået sat tøsedrengen og de to rockere fast. Ha, så var det ikke længe før duksedrengen kommer og redder mig. Det er netop det, der er planen. Derfor har jeg konstrueret denne lille maskine. Min patenterede duksedræber vil give ham en varm velkomst. Her ser du, hvorledes duksedrengen straks han åbner døren ved snuble, lande i stolen og rulle lige ned i min fælde. Samtidig med hans hoved vil sidde hjælpeløst fast, tænder denne stikkontakt for togsignalet. Når toget har kørt en omgang, vil tipvognen tømme sin last af fedtegræver ned i kasserollen og lægge godt mærke til kontakten. Det er den, der tænder for slagteren, som hugger rebet over til glutinens 50 kilo tunge knivsblad. Fikslige indretning, ikke sandt? Når duksedrengen sin endestation, eller vil Danmarks radio stanse ham? Og hvad med Louise? Hvem taber hovedet i denne historie? Slags usiviliserede muslimer, som bare vil sprede had, terror og ondskab i det danske samfund. Farvel! Vi skal ikke have nogen af jer kommander herude, som om vi tror, der er has i det, eller hvad?